Come somebody! We're riders of the pressure. Det er begyndelsen på en myte i rock'n'roll. Det bliver stort. Det bliver rigtig stort. Men kan der overhovedet spille? Kan der overhovedet spille, Ronny, mand? Hvad skal du bruge en lægeerklæring til? Hvis jeg nu lover at øve mig. Som jeg også lige forklarede Frank, drengen her, så står og falder denne her pladekontrakt sådan set med, at du kalder mig Janis. Og ikke Janis, drengen. Er du ikke ham, Ronny, der skal dø? Jo. Ved du hvad? Du skal bare vide, at vi er en del, der føler, at der er en ret massiv stemning omkring dig for tiden. Det er da ærgerligt, at du skal dø, Ronny. Men derfor behøver du kraftedeme ikke at opføre dig som en klovn, mand. Det er også fordi, jeg har det af helvede til med diarré og alt muligt for tiden, Frank. Jeg vil have den nu! Jeg vil have den nu, dreng! Ronny, ja, Ronny! Helt ærligt, Anita, hvordan kan man få sig selv til at bolle med en fyr, der hedder Jørgen? Du kraftede mig en lort, du er, Ronny! Frank, sig mig. Hørte jeg dig sige Janis, dreng? Eller sagde du bare Janis? Jeg kan da vende den om og spørge, hvorfor interesserer du dig aldrig for mine digte? Jeg mener, mine digte, de er lige så meget mig, som jeg selv er. Jeg vil til Berlin. Jeg vil til Berlin med dig. Berlin? Ja, Berlin. Nej. Jo. Nej. Helt ærligt, jeg kan simpelthen ikke klare, når I skriger sådan af hinanden. We're the riders of the pressure. The riders of fear. Why don't you join us here? Tænk lige over det.